det er godt at gå på Guldberg Skole, fordi at som Frida sagde før, så er det meget centralt. Alle vores venner bor meget tæt på, så det vil sige, at alle dem, du ligesom har gået i børnehave med, eller du har gået til fritidsinteresse med, bor meget tæt på, så de går tilfældigvis også på den samme skole. Så man har allerede en masse venner, man allerede kan være sammen med fra starten af, så det er ret rart. I undervisning, vores lærer har det med at dele tingene lidt op i timerne, så i starten så laver vi noget meget fagligt, og så efter laver vi noget fysisk, så det kan fx være i fysikkemi, så læser vi måske nogle tekster først, og efter det så går vi op og laver et eller andet forsøg, hvor han så får det til at se virkelig sejt ud. Så vi alle sammen vil ligesom få mere interesse i, hvad vi faktisk laver, end hvad det faktisk har brug for. Så det er meget hyggeligt. Hvad jeg godt kan lide ved skolen er, at både på skolen så har vi også klubben, så man skal ikke meget langt hen for at komme ind på klubben. Der er også rigtig mange ting, vi har nede i loungen, hvor vi for eksempel har bordfodbold og vi har bordtennis. Vi har rigtig mange ting på skolen, og når vi laver forsøg, så er det ikke rigtig noget, vi mangler. Vi har de ting, vi skal bruge, så det er ret rart.